Hej i helvede, og velkommen til Du Spermavare. Det er dejligt at være tilbage i fjernsyn, og jeg oplever flere og flere, der spørger mig. Kan det virkelig pisse, at du er så stiv i de glatte fisser, Jeppe Tjossi? Og hold nu kæp, hvis jeg skal dømme ud fra min røvsbræk, der har været bunden af fuld af folk, der har skarvet om på mig på hele dagen, så må det rigtige svar være ja i helvede. Jeg er en slags sexpert og navnlig særdeles stiv i de glatte fisse. Rigtig mange spørger mig særdeles tid om fissehullet, som for eksempel Paul Egnarkussen fra Holpik, der spørger mig, hvor mange gange har John og Ove kvalificeret Danmark til sudrunden? Senest i sutten og første gang tilbage i de glatte fisser, hvor Åke Harreide har en fod med i spillet. Vente lige. Berger ind igennem, og så skal den være der. Mikkel Laudrup. En grov, grov fejl af Åke Harreide, og Mikkel Laudrup får foræret en gratis chance til sit 17. landskampmål. Åh, endelig. Prøv at se Harreide her. Han kigger sig den tilbagelægning. Berger ind, og så kommer Mikkel Laudrup bagfra, og Edith. Men jeg knæpper mig i armen, og jeg spørger mig selv hver gang, jeg ser de klip. Kan det virkelig pisse? Vi har lige været dybt i analerne, tilbage til de glatte fisse og sexy fissehul. Men nu skal vi endnu dybere i analerne. Faktisk før 19 hun har fæfisse, hvor det hele startede med et straffespark på Wembley af lille Allan Simonsen. Og her hører jeg nogen, der spørger mig, hov, Allan Simonsen, er det ikke ham fra Vild med Dans? Nej! Han har ikke været med i Vild med Dans i helvede, men han har sikkert været med i Vild med Din Mor, men de har alle andre også i helvede. Til gengæld i 97, der vinder han datidens pendant til Ballon d'Or, plus de to her. Ydermere, så sparker han bolle for Barcelona, og i starten af fisseholdet er han kæmpe stor andel i at slå de kommende verdensmester fra Italien i helvede. Så hold nu kæp, her i fjernsynet snakker vi ordentligt om Allan Simonsen. Han er blevet gjort rimelig fortræd, for eksempel i 97, hvor Jens fucking skider ham ind i parken, det har vi fundet i analerne her, og Øpperbøv, der sparker ham ned, også inde på Østerbro i helvede. Så god fornøjelse. Allan Simonsen bliver liggende i straffesparkfeltet. Det så mystisk ud, fordi der var tilsyneladende ingen, der generede ham, da han gik i luften. Men han kan altså i hvert fald forkert ned og have trådt galt på foden, da han faldt ned. Lad os prøve at se, om vi får det i langsom gengivelse. Der går Allan Simonsen i luften, og hvad sker? Ja, så han falder ned, men det er næsten ikke til at se. Men i hvert fald ser det desværre ud til at være ret alvorligt, han skal hjælp udefra. Han scorede! Bravo, Allan! Bravo! Kom, Bøv! Der er mål! Tusind tak for de mange dejlige reaktioner på hele dagen. Jeg vil ønske, jeg kan give alle kus og krampe. Og her på falderæbet er der mange, der spørger mig, skal du ikke selv være med i Vild med Dans? Og her vil jeg sige, hvis Claus Elming giver luder i telefon, så skal han satme få dans. Vent lidt. Jeg bejder helvede. Der kan ikke være flere. Så hvad er det, der sker?